På den her graf, der viser vi først, hvordan man finder oversummen, eller hvad det vil sige at finde oversummen. Vi kan se på grafen, at vi går fra minus 1 til 1, så det er der integralets grænser de ligger. Oversummen, den finder man så ved at tage fra alt efter, hvor mange af de her små eller større rektangler man vil lave. Der har vi taget et antal, der passer cirka med at tage 0,25 per rektangel på x-aksen. Så man starter ved minus 1, og så går ind til minus 0,75, og så laver man et rektangel, så man får den højeste y-værdi man kan få, hvor et af hjørnerne på rektanglet, det skærer grafen. Det fortsætter man så med hele vejen ind, så der hele tiden vil være en lille smule, der stikker over grafen. Ved undersummen, der fungerer det på samme måde, bortset fra at det er den laveste y-værdi man kan få, hvor et af hjørnerne fra rektanglen stadigvæk skærer grafen. Så her kan vi se, at der hele tiden vil være lidt plads, som ikke er udfyldt under grafen, men der vil aldrig komme noget over grafen. Og så har vi noget, der hedder venstresum. Og venstresum, det er, at hvor vi på vores venstre side af y-aksen danner nogle rektangler, der svarer til undersummen, og vi på højre side af y-aksen har det, der svarer til oversummen. Så har vi modsat noget, der hedder højre sum, og det viser det samme bare modsat, hvor vi på højre side af y-aksen har det, der svarer til undersummen, og på venstre side af y-aksen har det, der svarer til oversummen. Så har vi noget, der hedder middelsummen, og det er det, der svarer til, at vores graf går gennem toppen og midten på vores rektangel hele vejen igennem her. Og så er vi kommet til trapezsum. Og vi kan se her, at vi har en trapez her. Og den trapez her, midten af den er lavet som en tangent på grafen. Hvilket man også hvis man kan se lige her. Man kan se det her og så videre. Og så på den måde får man så arealet under grafen ved at gøre det på den måde. Hvis vi kigger på, og det her det er så gjort som den er over grafen. Hvis vi kigger herover i stedet for, så kan man se, at det stadigvæk er en tangent på grafen i midten. Det er bare sat neden under grafen i stedet for over grafen, som her, som man også kan se her. Også lidt af det Martin han snakkede om i starten. Og det var så det vi havde om det første.